Hej. Hej. Kom jeg fra? Hva? Kom jeg fra nys? Nys. Hey! Vi gør det. Janne, prøv lige at filme dem op bagved, ikke? De står og gjorde sådan noget sindssygt. Har jeg den pøde flugkasse? Ej, det bliver værre. Er det fint? Det er forsigt nu. Hvor er der et pæt, hvor er det godt med? Vi prøver lige ned og hjælpe ham på vej. Kan du? Er han blind at gøre? Nej, okay. Nu skal du ikke lave alle de blindkast. Du skal længere over til siden. Du skal højere om. Ja. Ja, det er flot. Så rejser han lidt højt. Nå, må I fisk nu? Ja.
Nu kommer den. Nu skal du bare spole lidt ind. Kunne I ikke lige flytte jer lidt? Manden med feststangen er jo ikke i centrum. Nej, må bo. Står det stille nu? Ja, men kan jo op og væge sig. Det er noget, det her mobil optagelse. Det er bare længe nu. Er det norske tv? NRK 2. Vi ser ud til at være en kort fisk. Jamen det er Laversen. Ja, han har der store. Hvor fanden har du det store net henne, Laversen? Jamen. Det er sgu da stort nok, mand. Ellers har de en gaffkrog, dem der. Ja, det er ordentligt, jeg lige går herhen, hvis det er. Ja. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Jeg har lige her. Det er fast det, men så prøv lige at lægge. Nej, den skal lige dø, du. Ja. Prøv lige at tage den. Ja.